Hej. Jeg vil sådan set bare gerne sige tak for fødselsdagsgaven. Jeg er rigtig glad for den. Og derfor synes jeg jo, at I skal have lidt så meget glæde af den, som jeg også har. Og det får man selvfølgelig ved, at nu synger jeg en fødselsdagssang for dig. Som du til hver en tid, eller som I til hver en tid, kan hive frem fra gemmerne. Når fødselsdagen nogle gange kommer. I tilfælde, at jeg stadigvæk ikke er der. Er det? Jeg skal nok være der. Men jeg har haft en god fødselsdag, og det skal du også. Derfor jeg skal starte et eller andet sted. Så lyder den cirka sådan her. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.